som I nok har set, er der en lille titel og et lille nummer efter så titlen i den her video nu, eller også i min sidste video, og der står NC-serie, og det står for Newcomers, i hvert fald NC'et, og så er det serie, fordi det er ikke nogen mener bare at kalde det Newcomers, fordi det hedder selve konkurrencen, jeg skal stille op i. Så valgte jeg at kalde det Newcomers Series, fordi det er, man kan sige, det er mål, jeg er på vej mod lige nu, det er det, jeg træner for, det er det, jeg spiser for, kan man sige. Og det er det, jeg arbejder op imod i enten 2017 eller 2018. Det er ikke helt besluttet nu, men det finder vi ud af til en anden tid. Noget, jeg ser det her klokken 11. Klokken er lige nu 8:15, by the way, den 7. juni. Noget, jeg skal det her klokken 11, det er, jeg skal ind og møde ejeren af Fitness Nord. Så det bliver rigtig spændende. Sidste gang, der var jeg nødt til at aflyse på grund af noget med, at jeg kunne købe billetter til toget, og så var jeg sikkert så tæt på, at vi taget for ikke nogen billet. Så valgte rygte. Altså nu er det i dag, vi har mødet i stedet for her kl. 11. Jeg tror, det er lige omkring 5-12 minutter kommet ud, så jeg har lige omkring 45 minutter, inden jeg skal afsted. Jeg tager afsted lidt tidligere, for jeg har ingen idé om, hvor fanden jeg er henne. Så jeg er nødt til lige at bruge noget tid på at finde det. Så skal vi snakke om, jeg kan sige, hvad det indebærer, og hvad jeg skal for selve selskabet og sådan noget. Så det er rigtig fedt. Så fik jeg også en anden spændende mail. Den fik jeg godt nok for noget tid siden, hvilket ærger mig lidt. Forhåbentlig er det stadig en ting, der vil kunne ske, fordi det er en virkelig, virkelig stor mulighed. Nok den største, jeg har fået indtil videre. Så det kunne være super fedt. Altså sådan fra hjertet super fedt, hvis det kunne blive sådan noget. Men jeg fik den 11. maj. Og det var i går, da jeg fik, eller da jeg så den, ikke da jeg fik den. Da jeg så den, var det den 6. juni. Så det næsten var en måned. Den gik næsten en måned, før jeg svarede på den mail. Men mere vil jeg ikke rigtig sige om det. Fordi, det vil jeg ikke. Jeg vil ikke rigtig sige mere, fordi om det bliver noget leje, det ved jeg ikke nu. Men jeg håber, det bliver sådan noget. Så stay tuned til det. Nu skal jeg lave noget morgenmad. Jeg tror bare, at spise noget havregryn, fordi det er nemt. Og der er mange kalorier. Så det. Og så måske en protein-check. Det var meget godt, fordi der er ikke så super meget protein i havregryn. Så. Da vi lige nu ikke har noget sundmælk andet til at bruge skummemælk, der er ikke så mange kalorier i, hvilket jeg ikke lige tager, men altså det. Nu tog jeg 100 gram havregryn. Normalt det jeg gør, det er, at jeg tager dobbelt så meget væske, altså i gram i hvert fald, plus 10 gram. Så synes jeg, det passer meget godt med hvor meget væske der skal være. Sådan der. Tog jeg også 30 gram rosiner. Bare for at lave det lidt mindre kedeligt, kan man sige. Og så som altid tager jeg noget salt på. Det var helt mærkeligt at begynde at spise, havregryn igen. For jeg kiggede tilbage på mine videoer, der var det, jeg tror sidst jeg spiste havregryn, det var da jeg flyttede ind. Lige her i starten, da jeg flyttede ind her i den her lejlighed. Og det er godt et år siden, faktisk, for det var tilbage i april, da vi flyttede ind. Før da jeg spiste havregryn hver dag er et år siden, jeg begyndte at spise det lidt mere ofte, end jeg gjorde før. Hvis der er noget andet, som jeg føler er nemmere og smager bedre, så er normalt det, jeg tager, fordi jeg synes ikke, havregryn er det bedste smagende i hele verden. Men det er ikke så galt, for det er nogle gode macros, der er i det. Er det sundt? Der er mange fibre, det er gode på det, der er. Morgenmaden, inden vi skal til mødet med ejeren af Fitness Nord, bliver 100 gram havregryn. Oh, fuck. Morgenmaden, inden vi tager til mødet med ejeren af Fitness Nord, det var 100 gram havregryn, 30 gram rosiner og 210 gram skummemælk. Som sagt, tidligere vil jeg også lige lave en protein-shake. Husk at have mig på Snap, bare ikke kæld G-fit. Så i stedet for at bruge skummemælk, kan jeg bruge kakao til det. Jeg vil ikke lige bruge kakao til det. Havregryn, det synes jeg er lidt mærkeligt, men så ser jeg meget tilbage her. Jeg tror, jeg regner med, at jeg tager 350 gram væske i form af kakao. Det er der ikke. Nå, fuck det. Der er 300 cirka. Godt, så tager vi 300. 300 gram kakao, og så tager vi 30 gram proteinpulver, og det skulle gerne give mig omkring 42,5 gram protein, tror jeg. Kun i form af kakao og proteinpulver i det her, der skulle det meget gerne være. Omkring 10-11-12 stykker gerne. Måske lidt mere. Jeg har ikke spist havregryn lang tid, så er jeg faktisk ikke sikker på, hvad der er i. Men det er i hvert fald et måltid med højt antal protein. Jeg begynder at drikke flere proteinshakes om morgenen, fordi det er godt at få sit protein til om morgenen, for så begynder man ikke at tænke på det senere, hvilket jeg personligt er rart. Hvis vi fx ikke skal have noget aftensmad med meget protein i, er det godt at have allerede ramt sin protein tidligere på dagen, eller i hvert fald er tæt på det, så man ved hjælp af den aftensmad måske ikke har så meget protein, stadig ikke ramt det. Så har jeg lige siddet og chillet lidt, set Superdogos roadtrip-video fra da han var i USA med Kilroy. Det ser virkelig fedt ud, så det
helt klart noget, der også kunne være fedt at prøve. En af mine store drømme, det er, hvad hedder det, at tage til USA. Så det bliver helt klart noget, jeg skal på et eller andet tidspunkt. Men nu skal jeg bunde den her shake, som jeg ikke fik gjort tidligere efter, at jeg var færdig med min havregryn. Men nu har jeg omkring et kvarter til, at jeg skal afsted op til toget, hvor jeg skal tage til Rybakken og tilbage, så skal jeg tage den anden tog til Nørrebro station, og så skulle jeg gerne være sådan forholdsvis tæt på, så det er i hvert fald den måde, jeg skal derud på. Og så svarer kl. 11 skal jeg have mødet. Jeg ved ikke, hvor lang tid det kommer til at vare, men jeg ved, at jeg skal vare det her kl. 16. Jeg regner ikke med, at det kommer til at tage så lang tid. Men lad os få bundet den her, så jeg kan få min protein for i dag, og så regner med, at jeg spiser noget, når jeg kommer hjem, lige før jeg begynder at redigere videoen for i dag. Der var en, der spurgte, hvordan jeg satte mit hår, og hvad jeg satte mit hår med. Så det kan jeg lige hurtigt få at vide. Jeg skrev det også til ham. Men egentlig er det lige så god, den der Extreme Titanium. Og så lægger jeg til hårspray, fordi mit hår er meget tykt. Og hvis jeg ikke bruger det, så går der en gang i timen, og så er det helt fladt igen. Så. Pengene på min konto. Så ring til mig. Det skal jeg nok. Har du min nummer? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Succesfuldt møde. Vi snakker med en masse ting. Jeg skal lave ordren i dag, så snakker jeg med dem igen i aften, og så bliver det forhåbentlig noget rigtig stort. Lige kommet hjem fra mødet med Holger, ejeren af Fynys Nord. Og jeg var lige på Mac'en. Jeg vandt lige noget ved sommerchancen. En gratis cheeseburger, hvis man køber en mønne sodavand. Men efter mødet fik mig til at tænke på, hvor langt jeg egentlig er kommet med det her hele YouTube, fitness, alt det her. Og hvor vigtigt det er at arbejde efter de ting, man godt kan lide. Hvis du godt kan lide spille fodbold, hvis du gerne vil langt med fodbold, så vil en god ting være, at i stedet for kun at gå til fodbold, komme til træningerne, så kan du stå ud og spille, blive bedre selv, selv tage op og sparke lidt, selv ramme overlæggeren, lave frispark, man kan spurte lidt, tage ud og løbe, alt sådan noget, som man bliver bedre til fodbold af. Og det er jo på en måde også det, jeg har gjort med det her hele YouTube-ting. Jeg har prioriteret det i forhold til så meget andet de sidste 6 måneder. Nogle kan lide det, nogle kan ikke lide det, men der har det været skole, kan man sige. Jeg har nedprioriteret en lille smule, og så har jeg sat mere prioritet på det her. Og se, hvor jeg er nu. Nu har jeg lige pludselig et sponsorat. Jeg har fået en mail, som er rigtig vigtig, som jeg måske skal til møde i slutningen af juni, som også bliver kæmpestort. Og der er bare så mange ting, som er sket nu de sidste 6 måneder, kun fordi jeg har prioriteret det, og jeg har fokuseret på mine videoer. Jeg har fokuseret på at redigere, jeg har fokuseret på min træning, jeg har fokuseret på at filme, og jeg har fokuseret på at få så meget af mit liv ind i det her. Sociale medier, YouTube, videoer, alt det der. Fokuseret på, prioriteret min tid på at redigere videoer. Alt sådan nogle ting. Og hvor vigtigt det er, at man fokuserer på, at det man kan lide, og det man gerne, altså det man brænder for, det man gerne vil lave, når man er voksen. Det kan selvfølgelig ændre sig. Da jeg var lille dreng, der vil jeg gerne være professionel fodboldspiller. Det vil jeg ikke mere. Så jeg kan ikke lide at spille fodbold, er det ikke ligefrem det, jeg gerne vil nu. Nu vil jeg gerne være noget inden for fitness, men det har selvfølgelig ændret sig. Og det kan også sagtens ændre sig, selvom man er 25 eller man er 8 år gammel. Det kan altid ændre sig. Men så længe man arbejder efter det, man brænder for, og det, man gerne vil lave som voksen, det, man gerne vil lave, når man bliver ældre, så længe man arbejder efter det, så skal det nok ske. Det skal nok komme til at ske. Tro mig, så længe du arbejder hårdt for det, så skal det nok ske. Se på mig. Jeg er et sted, hvor jeg rigtig gerne vil være nu. Jeg er
lige i starten af sommerferien her, hvor jeg kommer til at indringe mere tid til at redigere videoer, endnu mere tid på at fokusere på mine ting. Det gør mig kun gladere, og det gør mig kun mere motiveret til at nå endnu længere, end hvor jeg er nu. Jeg har fået redigeret en video, og den er i gang med at uploade lige nu. Jeg skal bare arbejde her om et kvarter, tror jeg. Min telefon er lige død, men her omkring et kvarter, så jeg skal lige noget spise først. Jeg var også lige nede og aflevere en bog for en af mine venner. Pisse godt lige at få det gjort. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal spise nu. Jeg tror, det bliver noget æg måske. Jeg ved ikke helt. Jeg har ikke rigtig lyst til havregryn lige nu, fordi jeg spiser lidt tidligere. Jeg har noget vand her. Jeg satte min kop med is ind i køleskabet, fordi jeg tror, det bliver rigtig koldt. Jeg tror, jeg tager noget æg og en lille smule toast. Bare for at få nogle flere kulhydrater med, fordi det er det, jeg skal have mest af. Og så tror jeg bare, at jeg tager en energidrik derop. Den har godt nok ingen kalorier i, men det er bare så, jeg kan få ekstra energi til arbejde, så jeg kan få lavet noget. Den her træning, jeg havde den her dag, er et godt bevis på, at en dag sagtens kan være rigtig, rigtig god, og så kan den slutte af med at være noget rigtig lort. Dagen har været rigtig fed på grund af det møde, jeg havde. Generelt havde hele dagen været positiv, jeg havde været glad. Men så da jeg skulle træne, så valgte jeg, at jeg skulle træne ben, så valgte jeg at squat først. Det er ikke noget, jeg har gjort i lang tid. Jeg har fokuseret meget på leg extensions og lunge variations, så jeg har ikke startet med squat i rigtig, rigtig lang tid, og generelt ikke engang lavet øvelsen squat overhovedet. Så der var gået en måned, inden jeg havde squattet sidst, sådan bare generelt i en træning. Og så varmede jeg op, min normale opvarmning omkring 10 minutter, og så gik jeg videre og varmede bare op med stangen. Det følte helt fint, så tog jeg 10 kilo på hver side, fordi jeg følte, jeg ville starte stille og roligt op, men da så gik ind under stangen og skulle til at unrack den, der krampede mit venstre lår, hvilket ødelagde vitterligt hele træningen. Jeg kunne ikke squat ordentligt, fordi jeg følte, at hvis jeg virkelig ikke fokuserede på at virkelig at bruge altså begge mine ben samtidig, så krampede mit venstre ben fuldstændig op, og jeg var nødt til at formulere, at jeg brugte min lacrossebold på det. Så bare generelt var træningen fuldstændig ødelagt. Så det eneste, jeg egentlig lavede i den her træning, det var leg extensions, superset med front squat, superset med back squat, og det var det eneste, jeg lavede. Jeg tror, jeg lavede 3 sæt, og så efter det var jeg så frustreret, at jeg ikke gad at træne mere, fordi jeg kunne simpelthen ikke få det til at virke ordentligt. Og samtidig, når jeg er helt nede dybt i øvelsen, ligesom der, så fik jeg et eller andet lille stød nede ved min, man kan sige, akillesen op, hele vejen op igennem benet, op i mit lår, på min højre side af mit ben, hvilket også forstyrrede mig fuldstændig som frustreret. Rigtig frustreret. Her ser jeg, at vi er færdige med front squat. Gå direkte ind i noget back squat. Det er en fed øvelse, og det er et fedt supersæt, hvis I har lyst til at prøve noget nyt. Det er rigtig, rigtig hårdt, og man er ved at dø fuldstændig, især fordi det er samme vægt, man bruger. Men ja, det her det vil være slutningen på videoen. Jeg var så frustreret over træningen, at jeg ikke fik filmet mere den her aften her. Så jeg vil bare gerne sige mange tak for den kæmpe support, I giver mig. Det er jeres skyld, at jeg er her, hvor jeg er. Jeg vil ikke lave videoer, hvis det ikke var færre, hvis det ikke var for at underholde jer. Så jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gad at se mine videoer. Og mange tak, fordi I gad at se den her video. Så jeg håber, I vil tune ind til næste video. Mange tak, fordi I gad at se med. Hej hej.